Sammen. James Dance. Ja! Og det der skal vi begge to lige lave et par kurtræk. Ja, Og så klør det så, fordi mig. Okay. Stop. Jeg skal lige... Nej. Jeg skal sætte dig nu. Kan du se? Ja. Der er mig. Det var så flot! Og så er min tur. Den sejeste af alle os. Hey, skulle du ikke bryste mig? Anden fejl. Så er det min tur. Det var på James Dance.